Jeg er taget derned på stranden. Ja. Tæt på Solrød Strandpark. Ja, det er et dejligt sted. Som økonomi, du har kigget på Solrød Kommunes økonomi, og det har du også gjort i en virtuel samtale sammen med borgerne. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad var det, at I talte om? Ja, vi talte jo primært om kassebeholdningen i Solrød Kommune, som er meget høj sammenlignet med andre kommuner. Særligt når man kigger på vores nabokommuner, så har vi en væsentlig højere kassebeholdning. Vi har en kassebeholdning, der ligger på omkring 13.500 per borger, og det er fra spæd til pensionist. Ja. Kigger man på Køge, så har de en kassebeholdning på omkring 5.000, og i Greve omkring 8.000. Og hvad med Roskilde også? Roskilde, det er meget lavt. Nå. Så vidt jeg husker, så lå det på omkring et par tusind, cirka. Ja. En af vores mærkesager, det er, at vi skal have en økonomi, der gavner borgeren. Og der taler vi jo om nytteværdi i stedet for prestigeprojekter, ikke? Ja. Kan du sætte nogle ord på det også? Ja, altså jeg synes helt klart, at vi skal fokusere på at skabe nogle gode rammer og faciliteter til borgerne. Vi kigger over på Badebroen ved Solrød Strandpark. Der mangler vi nogle faciliteter i forhold til, at handicappet også skal komme ned på stranden og ud på broen. Og også nogle bedre toiletforhold. Det gælder, synes jeg faktisk, alle. På alle de offentlige strande i Solrød, der har vi ikke særlig gode toiletforhold. Og så synes jeg, at springvandet op ved Rådhuset, og også springvandet nede ved Solrød Strandvej, jeg synes, vi bruger rigtig mange penge på det, og der kommer ikke rigtig noget ud af det. Ja. Senest drøfter man jo at etablere et nyt rådhus. Det koster rigtig mange millioner. Og man kan jo ikke lade være med at tænke, om de penge, der ligger i kassen i Solrød Kommune, er tiltænkt det nye rådhus. Ja. Jeg vil lige spørge lidt, når du kigger på Solrød Kommunes økonomi, altså med hvilken baggrund gør du det? Altså hvad er din professionel baggrund? Jeg er jo ikke kommunaløkonom, men jeg er uddannet revisor og har været økonomichef i rigtig mange år. De sidste 14 år har jeg været økonomichef i et forsyningsselskab, og jeg er det også i dag. Og hvad sidder du og jonglerer med der? Jamen altså, det er jo selvfølgelig store tal, vi sidder med. I sådan et forsyningsselskab, som jeg sidder i, der er der en formue på omkring 5 milliarder. Og vi omsætter for omkring 200-300 millioner om året og investerer for et tilsvarende beløb. Og som jeg kan høre, så kan man sige, så er Solrød Kommunes økonomi, den er jo på nogle parametre mindre i virkeligheden. Jo, jo. Så det er til at have med at gøre. For i forhold til altså os som, skal vi sige, menige mænd, der ikke er vant til at sidde med sådan en stor budget, hvis du skulle prøve at sammenligne, og prøve at forklare de problematikker, der er i den økonomi, der, som du ser det i Solrød. Ja, altså problematikken er jo, at sådan som jeg ser det, at man sparer borgernes penge op. Det er ikke nogen god idé at have så stor en kassebeholdning. Altså, for mig at se, så ligger pengene bedre ude i borgernes lommer. Og man har jo senest besluttet at hæve skatten over de næste 4 år, svarende til omkring 21 millioner, som man kræver yderligere op hos borgerne. Og det synes jeg ikke giver mening, når man har så stor en kassebeholdning. Når jeg kigger sådan lidt ind i budgetterne, så kan jeg også se, når man går tilbage i tid, at man lægger en pæn buffer ind i budgetterne. Det er særligt på det, der hedder fællesomkostninger og administration. Der ligger der en pæn buffer. Tilsvarende ser jeg også en problematik omkring grundsalg. Altså, man budgetlægger byggemodninger, men man budgetlægger ikke at få penge ind på grundsalg. Og det er jo med til at skabe de her forholdsvis store afvigelser i budgettet. Og man giver jo faktisk borgerne et forkert indtryk af, hvad man egentlig har af penge i kommunen. Ja. Så der er en ting, vi har jo haft nogle fælles kampe mod nogle af de prestigeprojekter, de så rigtig store, der bliver bygget. Nu tænker vi transportcenter og biogasanlæg osv. Der har du efterlyst business case. Ja, ja, det er jo ikke, noget, man gør brug af. Ikke i den slags projekter. Det synes jeg er smadret ærgerligt.
Solrød Kommune har fået omkring 21 millioner i kassen for det grundstykke, man har solgt op i transportcenteret. Men man har ikke kigget på, jamen, hvad er der af fremadrettede indtægter og udgifter på området. Og det synes jeg, man er nødt til at kigge på for at finde ud af, jamen, enten den nettoindtægt eller nettoudgift, der er, står den mål med de ulemper, der er forbundet med at have sådan et transportcenter. Ja. Hvis man stemmer på vores Solrød til valget, og det håber jeg, man gør, så kan man stemme på dig, Carsten, for du stiller op som kandidat, og man kan stemme på mig, jeg er spidskandidat på vores Solrød. Hvis man stemmer på os, hvad får man så i forhold til den økonomiske politik? Jamen, man får i hvert fald et reelt billede af, hvordan økonomien ser ud. Altså, vi vil i hvert fald kæmpe for, at man ikke har skjulte reserver i kommunen. Altså, borgerne skal vide helt konkret, hvad det er for en økonomi, vi har. Og jeg synes også, det er fint nok, hvis der er noget, man gerne vil spare sammen til. Men det skal være gennemsigtigt og transparent for borgerne, så de er helt med på, hvad det er, vi bruger pengene på, eller er tiltænkt at bruge pengene på. Så hvis du vil have en mere transparent økonomisk politik i Solrød, og du vil have mere indflydelse på vores økonomi, så skal du stemme på vores Solrød.